glimmer magi. Rundt om hjørnet i ro og mag laver Bing glimmer magi med Sula i dag. Sula, det er mig. Jeg er ikke Sula. Jeg er en fe-dronning. Se! Sula. Flot tryllestav, fe-dronning. Good day. Det er min glimmertryllestav. Jeg forvandler dig til en frø. Og Bing, du bliver til et træ. Hvorfor? Fordi jeg har en tryllestav, og der er glimmer på. Se, så du bliver til et træ. Du er om forbi. Efter dig, Amma. Tak, Plop. Jeg kan også lave glimmermagi. Wush, du er en and. Jeg er ikke en and, Bing. Du kan altså ikke lave magi. Hvorfor ikke? Fordi din arm ikke er magisk, ligesom min tryllestav er. Se! Der skal være glimmer på, for den kan lave magi. Spil musik for fe-dronningen. Wow! Se min dans, hør min sang. Jeg er fe-dronningen, og du er fe-kongen. Hvis jeg er fe-kongen, skal jeg have glimmertryllestaven? Be om. Kom nu, jeg sagde be om alt muligt. Du kan få vinger på. Kan de lave magi? Nej, fjollehoved. Der er jo ikke glimmer på dem. Vinger kan få en til at flyve. Jeg vil have et glimmertryllestav. Nej. Kom nu. Nej, det er min. Hey, hey. Hvad er det for nogle fe-fjollerier? Sula siger, at jeg er fe-kongen. Men hun vil ikke give mig glimmertryllestaven. Det er min yndlingstryllestav, og jeg elsker den. Det er klart. Den glimmertryllestav passer uden tvivl bedst til en fe-dronning. Sula, er der måske noget nede i din magiske fe-æske, der kunne passe til en fe-kong? Fe-dronningen ser lige efter. Du kan få den her. Det er en rigtig fe-sko. Men der er ikke glimmer på den. Jeg skal bruge noget med glimmer på, så jeg kan lave magi. Hvad med den her? Det er min magiske bold med ekstra meget glimmer på, og jeg har selv lavet den. Så har jeg jo ikke noget. Hør, fe-dronninger er eksperter i det med magi, ikke sandt? Ja. Og kan fe-dronninger lære fe-konger, hvordan man kommer til at lave magi? Ja, man skal finde noget, man rigtig godt kan lide, og dække det med magiglimmer. Okay. Er der noget, du rigtig, rigtig godt kan lide, Bing? Jeg kan rigtig, rigtig godt lide sten. Du er heldig, fe-konge. Jeg har masser af fine sten herovre. Lad os kigge på dem. Jeg er god til at kigge. Okay, lad os se, hvad vi kan finde, der passer til en fe-konge. Hvad med den her sten, Bing? Nej, den er for ujævn. Nej. Nej. Prosit. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den her. Men den har jo ikke magiglimmer på. Nej, men det kan vi sørge for, at den får. Se bare her, Bing. Det her er magiglimmer. Må jeg gøre det? Kom nu, Sula. Pas på, Bing. Det er super, super magisk. Okay. Put glimmeret oven på stenen. Se, Flop. Jeg laver min egen glimmer- og magisten. Nej! Mit magiglimmer er væk. Ingen magi i hele verden kan holde et nys tilbage, når det gerne vil ud. Undskyld, Sula. Jeg glemte at gribe mit nys. Men det var jo mit yndlingsmagiglimmer. Flop. Magiglimmeren er væk nu. Væk? Er det? Se, Flop. Magiglimmer fra min sten ligger over det hele.
Sola! Se! Min arm er også dækket af magiglimmer. Det mener også! Nu hvor du glemte Bing, behøver du ikke andet end dig selv for at lave magi. Flop! Nu kan jeg forvandle dig til en frø! Vush! Kvæk, kvæk. Se! Vi kan alle sammen lave magi! Fe-dronningen. Og fe-kongen. Se min dans og hør min sang. Jeg er fe-dronningen, og du er fe-kongen. Der glemmer magi over det hele nu. Det er der. Jeg tog over til Sula. Jeg vil rigtig gerne putte glimmer på min sten, så den kunne lave magi, ligesom Sulas tryllestav. Men mit atu ville simpelthen ud, og på grund af det blev Sulas magiglimmer nys helt væk. Og det gjorde os ked af det. Men det var okay, for glimmer kom tilbage, og det var over det hele. Vi blev glade igen. Fordi der var glimmermagi nok til alle. At lave glimmermagi, det er en ting for Bing. Nu hele verden fuld af glimmermagi. Vush! 3. Rundt om hjørnet i ro og mag, planter Bing et træ i dag. Hando! Hando! Vent på mig! Wow! Wow! Oh. Wow! Dog. Gravmaskiner! Se lige den der! Det er en stor gravmaskine! Wow! Det er en rigtig gravmaskine! Wow! Prøv lige at se det der hjul! Pando, se! Gravkoen er min yndlingsmaskine! Wow! Se! Den kan løfte et helt træ! Den kan løfte hvad som helst! Hvad er det, den laver med det der træ, Flop? Det ved jeg faktisk ikke. Men lad os se. Rejs det op! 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 Yay! Flop! Træet vælter! Så. Nu valgte træet, ikke? Dukka. Gravkoen er altså den bedste. Nej, det er gravmaskinen, der er den bedste. Jeg synes, at begge maskiner var med til at plante træet. Kom tilbage! Her er gravkomaskinemand. Plant lige et træ mere. Jeg vil gerne prøve at grave et hul, Flop. No. Jeg vil lege gravko i sandet og plante et træ. Plante et træ. Til sandkassen. Sandkassen. Jeg er en gravmaskine. Jeg er en gravko. Pando, lad lige være. Hvad er der? Du må ikke skubbe sand ned i mit hul. Jeg har gravet hullet til vores træ. Okay. Undskyld, Flop. Jeg mæste din sandkanin helt flad. Ja, det gjorde du. Men ved du hvad, Pando? Hvis du skubber noget af dit sand herhen, så kan jeg bare lave en ny. Okay. Dukka. Pando, du må ikke komme sand ned i mit hul. Men jeg er en gravko. Det er meningen, at jeg skal flytte sandet. Er vi klar til at plante det træ? Ikke nu. Mit hul er ikke klar. Min sandbunke er heller ikke klar. Okay, så. Dukka. Så er jeg klar. Det var flot, Bing Kanin. Lad os finde et træ og plante.
Pandro! Hvad? Mit hold! Hvad? Du har fyldt mit hold, og jeg sagde, at du ikke måtte. Nå, du er ikke med vilje, Bing. Nu kan vi jo ikke plante vores træ. Det var da en skam. Jeg har lavet et stort hul til vores træ. Det havde du. Du er en god gravemaskine. Yep. Men jeg har altså gjort sandet klar til vores træ. Yep. Du er vores gode gravko. Men det var meningen, at jeg skulle gøre hullet klar først. Nå ja. Gravemaskinen skal først grave hullet. Skal vi ikke prøve en gang til, Bing? Ja! God idé. Vi prøver igen. Det er mig, der gravemaskinen. Og jeg er en gravko. Ja, nemlig. Okay, så er jeg færdig. Yay! Ja, nemlig. Nu skal vi finde træ, Flop. Hop. Fjollet, Flop. Du er altså ikke et træ. Jeg føler mig som et træ, og jeg skal altså plantes. Pando, skubber du ikke til Flop-træet? Det var bedre. Nu skal vi dække holdet til. Hurtigt, Bing. Vi har plantet dig, Flop. Jeg føler mig rigtig godt plantet. Du vælter slet ikke, for vi gravede meget dybt hul til dig. Og vi har skovlet masser af sand ned i hullet. Ja. Gravmaskinen er tilbage! Gravkonen er også tilbage! Pando og jeg lavede gravmaskiner. Jeg var en gravmaskine, og Pando var en gravko. Men Pando skubbede sand ned i mit hul, inden jeg var færdig med det. Og det var ikke så sjovt. Så Pando hjalp mig med at grave et stort, stort hul. Og så plantede vi et floptræ, ligesom de rigtige gravmaskiner gjorde. Når man gør det alene, så kan man grave et hul, der kun er så stort. Men hvis man har en gravmaskine ven, så kan man grave et hul, der er endnu større. At grave huller, det er en ting for Bing. Og jeg kan også fylde dem igen.